Jeg har overhovedet ingen idé om, hvad jeg skal sige. Goddag, mit navn er Goddag, og velkommen til Snigurt VMB, tror jeg den hedder. Ja, men velkommen. Mit navn er Sigurd, og hvorfor hedder den så Snigurt VMB? Fordi jeg har tilføjet en. Og så Victor Møller Brandborg. Og så forkortet dem til VMB. Ja. Ja. Jeg er bare blevet velkommen til min nye kanal, og der kommer til at være mange gode videoer. Parkour-videoer, spilvideoer, og alt muligt. Jeg har ingen idé om, hvorfor jeg træner, men det er jul. Ja. Så ikke alkohol i skab, men det var det eneste sted, hvor jeg kunne stille min iPad, så subscribe til den her kanal. Den er så en eller anden grund dernede, men nej, det var ikke det, jeg mente. Jeg har en anden kanal, som er en engelsk kanal, som jeg laver sammen med en fra min gamle klasse. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke nåede mig i hænderne. Så ja, subscribe til den kanal, som er derovre af en eller anden grund. Jeg ved ikke, hvorfor jeg peger. Men subscribe til den kanal, som hedder EAG. Extreme Awesome Guys. Og nu er den derovre. Hvad så er der givet? Fuck. Men ja, det var bare lige en hurtig velkomst, og så laver jeg nogle videoer.